optager. Hej og velkommen til vores tillægsmanding i dag. Nu er det Douglas, der får ord. Og vi har lidt forskelligt, ligesom vi havde sidste gang. Det er bare anden afdeling, det her. Vi har stadig de samme gule chilier. Det er ikke dem, vi skal prøve der, eller lige nu. Og vi har også sådan en her. Den skal vi heller ikke have. Jeg ved ikke, hvad det er. Den her vil vi heller ikke være her. Jo, det har du det derovre jo. Ja, men altså, de havde en piri, tror jeg den her hedder. Men, eller nej, den hedder måske Fresno. Vi ved det ikke helt. Men, og så er det den her jalapeno. Den skal vi ikke prøve. Men vi skal prøve den her, der hedder piri. Regner vi med det den. Og det er en styrke hvad? Og det er en styrke 8. Ja. Det er det her. Og jeg er klar til min brække halvøj. Så vi døber den lige i vandet. Skal lige være frisk. Mika, de stiller. Sådan der. Og så skal vi lige have den her. Ja, og den der nederst er også jo. Den er ikke skæren. Nej, den var lidt. Sådan der. Nej. Så skal jo, så lige den her også, ven. Hallo? Hvad? Nej, ikke sådan der. Den her også. Den der lille top, kan du tage den her? Nej. Bare lidt sådan. Nej, så får vi ikke det samme. Kan vi ikke gøre sådan her? Det tror jeg ikke, man kan der først. Hvad? Det tror jeg ikke. Så får du kernerne, vi skal have kernerne med. Ja, okay. Så gør jeg sådan her. Ja. Hvor folk kompenserer. Okay. Det er frit valg. Nej, det er det til kæber. Det er det til dig. Så tager jeg den største. Vi kan godt bytte jer, hvis du vil. Ja. Ej, det vil jeg gerne. Og hvor er den bedre? Okay. Medium. Så er det spændende. Og der er fyldt med kerne. Fyldt med kerne. Og fyldt med kerne. Det er det ikke. Jo, det er. Ja, det er kun et par stykker, I skal. Ja. Prøv. Det er jo. Er det godt? Det gør ikke. Jeg kan den der tab. Nej, for det er den tab der, den gider jeg sgu ikke. Okay. Nå. Skål. Skål. Hvad er der god? Først nu har mig som en rød peber. Nå, man kan ikke sluge mig det samme. Så er der knider med det. Nå. Nå, hvad var det kæber, hun sagde, inden vi startede på det her show. Og siger hun, den lyder slet ikke stærkt, den her anden gang. Fordi vi har prøvet den anden. Den der, Det stærkeste. Habanero. Godt. Så er det stærkt nu. Ah. Det er ikke så stærkt som den første. Ej, den ikke. Den bliver varm. Den er lidt sød. Den bliver varm, den her. Men den har en god effekt, ja. God. Det har den. En god. Mit øre. Det har den. Den bliver varm, den her. Gør den. Ja, jeg kan mærke det helt heroppe. Det stiger også til ørerne. Jeg har stadigvæk. Ja, han er i hvert fald godt. Han kunne mærke, at det er helt varmt. Ja. Så, ej, jeg synes ikke, det var så stærkt. Nej, så... Den krasser en lille smule i halsen. Ja, det kan han. Ja, men så fordi jeg er forkølet, og det er ved at udslætte. Det går godt. Jeg vil heller lidt i. Så, men det var faktisk helt fint, synes jeg. Det synes jeg også. Der var ikke noget... Så var du godt hop til jalapeno og se, hvad den der er. Ja, fordi jalapeno, hvad styrke skal den have? Den har en styrke 6 kun. Skal vi lige tage den med det samme? Det gør vi lige. Ja. Det er godt. Det gør vi lige. Den tager vi lige. Er du klar? Nej, prøv lige, jeg skal lige. Du kan godt. Det kan du godt. Du er hestepige. Ja. Hvad fanden har det med hestepiger at gøre? Hestepiger, de kan sådan noget. Vi kan gerne have en ride. De ser lidt sjove ud, de kameraer. Det ved jeg ikke, om I kan se, men det ligner sådan nogle. Jeg var lige tæt på kameraet. Det ligner det her, det ligner, hvis I kan se her, så ligner det ris på højkant. Hvad siger du? Ris. Jeg ved ikke, det ligner ris. Må jeg se? Jeg tror, det er alvorligt, den der. Nu skal Kepa have bunden. Hun skal have det første stykke her, hva'? Yes. Hvad? Det kan jeg ikke. Det kan jeg så godt sige til dreng. Det kan jeg godt. Hun får bare et lille stykke her. Jeg sværger, jeg får bare et lille stykke. Sådan der. Og så får jeg den næste lille stykke her. Og så får jeg tage mig inden. Okay. Det er aftalt. Værsgo. Det er kun det, så det er ingen styrke. Nej, det er kun en I er jo sindssyge lille sekser.
En lille sekseskal. Sekskal kan du godt lide. Vi elsker jo sex. Ja, det er det. Alle sammen. Så Det er jo sindssygt. Goodbye. Skål. To bad guy. Jo, mor. Nå. Ej, den var så stærk. Det synes ikke, den var stærk. Nej. Det smager ingenting. Nej, det smager sådan. Det har fandme også. Det smager Jeg kan bare godt lide sådan. Kan godt, ja. Grøn peber, meget stærkere var den ikke. Ja. Vi er nødt til at prøve en af de gode så. Den gør jeg lige så. Den skal jeg lige for jer. Den skal jeg tage mig Ja, simpelthen. den har aflang en. Ja, lad os tage den. Men prøv lige at lade mig lige. Jeg vil gerne lige skylle den her. Jeg har sagt den her igen. Jeg tror, siger. Ja, jo. Kan vi godt klare det her. Hvor tager mig? Ja, ja. Er vi gode til den? Så tager jeg bunden af den. Så tager den, så skal den her, der er nu med her. Det er sindssygt, mand. Hvad er det så, min styrke, hvad? Jeg tager bunden. Nå, jeg kan Den her vindstyrke. Den ved vi ikke helt, hvad den havde. Den her Dutch Chili. Dutch chili. Dutch Chili, den. Det er nok efter den amerikanerne igen. Den virker styrke Det 3. var efter den amerikanerne igen. Nej, Dutch er det ikke hollandsk. Nej, det er amerikansk. Tror du det? Nej, Dutch, det betyder hollandsk. Okay, hollandsk så. Nå, det er hollandsk chili så. Ja. Så skål. Prøv lige. Skål. Skål. Og jeg skal tøge, så det hele skal i munden. Jamen, den har en plan noget, ikke? Den er jo, den smager så sur. Hvad er det små gang? Den smager så godt. Nej. Det smager ikke godt, jeg fik den gerne have. Den smager ikke godt. Nej, den var fandme dårlig. Det synes jeg hollænder. Ja, den var ikke god. Nej, det synes jeg heller ikke. Det var den ikke. Den var... Den smager Den smagte lidt som om, at den var lidt for gammel eller sådan noget. Ja. Der var ingen smag i. Den var sur. Ja, den var sur. Det var bare sur fisk, det der. Ja. Så kan vi lige godt tage den røde igen. Hvad hedder den her? Douglas Vigilius. Jamen, altså, det er den, vi er i tvivl om igen. Det er enten en piri eller en fresno. Skal vi prøve Fresno så? Ja, Nej, så jeg skal fresno. ikke flere, så kaster jeg op. Nej, jeg skal sige nok for det, ellers får prøve den her. I kan jo godt. Ej, jeg synes godt, vi kan tage den der. Okay. Og vi skal lige skræmme Må jeg den. lige få lidt mælk? Må jeg lige få lidt mælk? Nej, du må ikke få mit mælk. Det er mit mælk. Du vælger. Okay. Jamen, når enden er godt, er alting godt, ikke? Siger de jo. Der var sgu den her. Der er lige skidt. Pas på fingrene. Ikke skat. Nå, fuck det. Ej, tag den ned, det ryger ud igen. Skål. Skål. Ej, så sindssygt. Nu fik jeg bunden igen. Nå, det går. Ja, du får starten, jeg får bunden. Prøv bare, vi sætter kameraet lige for så får bunden. Jeg er faktisk sød, den her. Det smager snacks. Jeg kan ikke mærke min læber og min tunge. Ja, en lille smule stærk. Men lige sådan. Men det er irriterende på. Ja. Åh, Grunden til, det er kun så stærkt, fordi vi har smagt den stærkeste. Ja. Det er derfor. Det tror jeg. Ja. Så, Skal vi tage den sidste også, eller? ej, jeg skal ikke have med. Jeg synes, jeg mærker det i maven. Nå, okay. Ja, så. Så, det var vist det. Så tak for det. Og kan I have en god dag. Så der findes altså også milde chili.